skide ikke for mig. Inden selve høreprøven kigger man ind i begge ører for at sikre, at der er fri passage til trommehinden, hvilket er en forudsætning for en korrekt høreprøve. Efter at have sikret, at der ikke er ørevoks eller andre forhold, der kan blokere for lyden, påsættes hovedtelefonerne. Under selve høreundersøgelsen skal der svares ja, når der høres en tone, også selvom den er meget svag. På den måde kan man teste, om hørelsen er normal eller nedsat ved forskellige frekvenser. Resultatet ses på et audiogram, hvor der er en rød kurve for højre øre og en blå for venstre øre. Høreprøven udføres også med en bøjle bag øret, som måler hørelsen direkte i det indre øre, udenom mellemøret og øregangen. For at undersøge, om mellemøret fungerer normalt, måles en muskelrefleks og trykket i mellemøret. Målingerne kan samlet set danne et billede af størrelsen og årsagen til et eventuelt høretab. Så inden vi lige stopper, skal jeg lige huske at sige, at det var rigtig fint.